Og hvis du har set min lille intro om at bruge makroer i WebGIS'en, så er du måske interesseret i at høre lidt mere om, hvad der ligger bag, og hvad man kan bruge det til. Kort fortalt, så bruger jeg et lille makroprogram, der hedder Macromaker, som er freeware. Det er gratis at bruge, og man bliver ikke fanget af nogen 30-dages prøveperiode. Her opbygger man nogle funktioner, det man kan se til højre her. Typisk så optager man nogle musebevægelser og nogle tasteklik. Og til venstre der har vi listen over de makroer, man så bygger optagelserne ind i. Det er typisk og i den simple form bare at afvikle den optagelse, man har lavet ved hjælp af for eksempel en genvejstast. Når jeg for eksempel i WebGIS'en gerne vil hoppe til næste lokalitet, så har jeg på forhånd genereret en fil over koordinatsæt til paragraf 3 områder. Den er forholdsvis enkel at hive ud af Mapinfo, ud fra den gamle tabel over beskyttede naturområder, det vil sige, at man får langt de fleste med af dem, der er i WebGIS'en. Man eksporterer en liste over X-centroider og Y-centroider, eventuelt kommunenummer og naturtype, så har man lidt at lege med, og så kan man altså afvikle sådan en liste over samtlige eksisterende paragraf 3 områder i en kommune. Det vil sige, at nu i WebGIS'en kan jeg med kommandoen Ctrl-N gå ind i, og så sker der jo det, at kameraet her godt kan finde på at jamme mine filer. Makroen gør tingene ens hver gang, så det skal jeg også sørge for at gøre sådan der. Og så er det, vi hopper til næste lokalitet, placeret midt på skærmen, og jeg vælger samtidig lokaliteten med makroen, og den er nu klar til at foretage mig et eller andet med. For eksempel bare at godkende den med en makro, som udfylder de nødvendige attributter. Eller jeg kan, som jeg viste i introen, gå ind og gøre klar til at gentegne polygonen ved at foretage udfyldning af attributter og udklipning af en lille del af polygonen. Jeg kan også bare hoppe videre til næste polygon. Og på samme måde har jeg makroer, der tager højde for de standardtilfælde, vi ser hele tiden, at et vandhul skal sendes til besigtigelse, fordi vi ikke kan se, om der er vand i det, eller at et vandhul er blevet pløjet op, og altså den konflikt, der hedder opdyrkning, som vi ikke behøver at besigtige, men som kommunen bare skal underrettes om, og så videre, så videre. Jeg har også makroer, der gemmer, og jeg har makroer, der når jeg tænder WebGIS'en, lige rydder lidt op i mine lag ude til venstre, så jeg ikke skal sidde og gøre det manuelt. Det betyder, at når jeg gennemgår eksisterende polygoner i WebGIS'en, så kan jeg næsten udelukkende betjene mig af genvejstaster. Og samtidig får jeg sat hastigheden på tolkningen op meget drastisk. Jeg vil tro, at hvis man er i en kommune med ganske mange vandhuller, som skal have den samme behandling hele tiden, så kan man tolke et sted omkring 100 eller 150 polygoner i timen, selvom en vis del af dem skal gentegnes. Det, som jeg endnu ikke har lavet de store genveje til, det er, når man tolker på ny og overset natur, hvor det er mere eller mindre manuelt arbejde det hele. Men her kan man sagtens forestille sig, at man får makroer til at tænde og slukke for de forskellige lag, sådan at man ikke behøver at sidde med musen, men kan benytte nogle tastegenveje til at slå nogle lag til og fra, og det kan stadigvæk være en stor lettelse i arbejdet. Tak for nu.